Nu sang nummer 8. Og den er mand herre, der tidligere har medvirket her, nemlig på sang nummer 1 som medlem af duoen Trax. Han hedder John Hatting. Her er han solist, og han synger sin egen, Jens Brixtofte og Ivan Levan Pedersens Donna Donna! Så tager vi hjem, når du bor, og står stængerne fra. Glemmer alt.